så indbydes der igen i år til julefrokost. Læs teksten nøje. Og til vores svenske venner inviterer vi selvfølgelig til julefest. Det hele foregår fra kl. 12 af, og til vi enten ikke kan drikke mere, eller til arbejdstids ophør. Og det er fuldstændig det samme for svenskerne. Datoen for julefest eller julefrokost er fredag den 10. december 2010, og vi starter som sagt kl. 12. I skal være rar og give besked senest den 19. november, men der er lige én ting, I skal huske. I skal selvfølgelig vanen tro have en gave med, som vi kan bruge til vores spil, og gaven må maks koste 20 kroner. Eller 20 kroner. Dansker. Vil I være rar og give besked til enten ham her, eller til ham her. på gensyn. På gensyn. Så er det klart.